Hej alle sammen. Nu skal vi i gang. Nu skal vi til det. Vi skal til figuren. Jeg troede, Emma skulle være blogger. Ja, men min roomie som blogger. jamen så sætter vi os ind. Jeg skal ind i en bil, der vender på hovedet, og sådan smadret. Og så skal jeg sådan blive bevidstløs. Og så skal jeg bare være død og bevidstløs. Jeg har blækt knæskald, fordi jeg slog den op i instrumentbrættet, fordi man kan køre bil. Så ja, der skal en falsk knæskald på. Der er blækket mægt over. Og Skal der det? ja, det bliver mega vildt. Og noget bleg ansigt og noget sorte render under øjnene. Og Ja, det tror jeg, vi alle sammen skal have. helt vildt. Meget blod, meget blå, lillet agtigt rundt om knæet. Jeg skal være en med et åbent sår, hvor jeg har min lårknogle stikkende ud af mit ben. Ja, og så min sminkning, det er, hvor de monterer sin knoglespids. Og så lægges der voks rundt om, og så skal jeg have sorte render under øjnene og være bleg i ansigtet. Jeg skal sidde i bil med Emma og Ismail. Og så skal jeg sidde på bagsædet og være sådan fanget og have brækket min underarm, mener jeg. Fordi at, ja, Emma kan ikke finde ud af at køre bil. Så jeg skal have sådan slået min arm ind i førersædet, og så skal jeg sådan, ja, bygge ud og prøve at få Emma, som er bevidstløs, ud af bilen. Jeg skal jo ret i ansigtet, Det er skulder godt, du kommer og til tiden, arm. Det var min lejlighed, der gik helt noget at komme ud, men resulterede så i dybe brændsår. Med hvem? Hoved, skulder og arm. Ja. Min makeup, det er bare noget, så ligner min hoved er brændt. Altså, jeg skal vist have dem over en bil, og så skal jeg jo så lande på taget, og så herfra der skal jeg så få noget metal op igennem min arm, hvor jeg så skal få plantet mit hvad hedder det? Armled? Nej, hvad hedder det? Håndled op, og så skal jeg så sprøjte ud med. Jeg skal være bevidstløs og være bleg eller et eller andet. Når man lige kommer til det her sted. Og så er det senere. ja, vi finder ud af, hvad det er, vi gør. Men i hvert fald, ja, jeg skal spille bleg og bevidstløs, og det glæder vi os, eller hvad? Så er vi ankommet, og det her, det er de orange ude. Yeah! Og det er ham, som har kørt os alle gange. Det er mega fedt. Og så herinde, der skal vi sådan lige sidde og få nogle informationer og sådan noget. Informations. Vi fik kaffe og kage sidst, det var mega dejligt. Og jeg tror bare, at folk de sætter sig der, hvor de gjorde sidst. Ligesom vi satte os i de børn. Men det er mega hyggeligt her, og vi glæder os. Glæder vi os? Ja, vi gør så. Altid. Ja, så godt den. Glæder du dig? Ja. Det er i orden. Så vi har spist nu. Hej alle sammen. Nu har jeg taget Emmas vlog. Ja. Han er bare en ensom. Nej, det er han ikke. Han hedder bare Gondan. Man siger altid hans efternavn forkert, fordi man ved aldrig, om man skal sige det på den ene måde eller den anden. Men så ved siden af ham i klassen, så sådan er det jo. Ja. Okay, og nu er vi så på vej over og få vores tøj. Sikkerhedsskoene, når du er ude at gå.
Det er sådan noget. Jamen, så har vi fået tøjet på. Jeg skal også. Okay, nice. Ej, det er så cute. Au! Er du okay? Åh, hvor ser det... Ej, det ser ubehageligt ud. Ej, jeg ser ubehageligt. Hun er først færdig. Åh, det bliver vildt. Tarmfremfald. Hvad skal du have, Emma? Blod af øret og næsen. Så skal jeg køre det galt i bil. Sådan det. på nu? Det er latex. Latex? Ja, og det laver vi brændsår af. Det kan du se lige om lidt. Det kommer virkelig til at se rigtig sød. Ja, Det er det sidste lag, vi lægger på. Så det ligner huden ligesom skælder, eller hvad? Det var bare sådan. Hvordan er det, du har ramt nu? Hvad har du lavet? Josefine, hvad skal du? For mig er Alex, der mangler. Vi har nogle af de største ting, tror jeg. Og håndleddag, fordi at... Jo, Ja, Alex, jeg har tarmfremfald. du hørte dig. Så vi er alle sammen tilbage, og jeg kom så sidst tilbage. Jeg kom faktisk tilbage efter en dukke, så ja, og jeg har lige fået make-up'en af, så
Ja, nu skal vi over have mad. Det er derom byen er, som vi har været i, hvor der er brandbygninger og sådan noget. Den er meget større, end hvad den lige ser ud til her, og der er skrotbiler og sådan noget. Så ja, men det er et dejligt sted. Det er et rigtig dejligt sted. Ingen tvivl om det. Men nu skal vi til ind i bussen igen, når vi skal tilbage. Så det er vel næsten tak for nu. Eller det er tak for nu. At jeg nok ikke lige er den stærkeste inden for engelsk eller vlogning eller noget andet. Ej, hvor svært. Vi er i gang med at lære, hvordan vi skal dø lige om lidt. Sådan her. Kan man se noget? Ej, ja, vi er i gang med at lære, hvordan vi skal dø. Nogle af os skal slå os på benet, andre skal lidt mere voldsomme ting. Bløder jeg på min læbe. Nå, men vi er et eller andet sted. Med en masse orange biler. Jeg tror faktisk ikke rigtigt, der er nogen, der rigtig ved, hvor fanden vi er henne. Men sådan er det jo. Hihihi. Man stopper der. Ej, jeg kan ikke stoppe den. Fuck. Stoppede den. Hende der. Hun er fra England, eller hvad hedder det? Der, hvor man ikke snakker dansk. Ashley! I want to take you to a gay bar. Kan du lige, eller can you just lige say something on Danish? Hej, jeg hedder Ashley. Jeg kommer fra California. Okay, California. Yes, fuck. Glæder du dig? Helt vildt. Hvad skal du spille? Jeg er ikke Ah. Ja. Cool. Og jeg er sådan og jeg har det mega varmt lige nu, men jeg ved det bliver koldt, så det er nok det bedste. Gør det ondt i jeres fødder? Ja, de er sådan 200 store. Der var ikke Despacito, this is how we do it. I just wanna see it. Jeg står simpelthen skåret over. Du ligner sådan en vikar, man får i skolen. Jeg er en vikar, så. Nu skal I så have idræt, og jeg hedder Lone. Ja. Jeg glæder mig snart til at komme i dag. Oh my god. Og han har filer på. Ej, oh my god. Oh my god, godt den. Mærkedreng. Hey, det her er altså også mærkevare. Det er Bilka. Så mister du blod. Ej, så kan man jo se mig. Hallo. Jeg kan slet ikke huske, hvad det er, jeg skal sige. Bare skriv Sarah Moos, så finder I hende. Hun laver fantastisk sanger. Fantastisk sanger. Hun laver mega gode sin egen sang og covers. Mega dygtig. Og så er der Esmeralda. Hun får sgu mere pik, end hun får aftensmad. Oh fuck. Shit. Fuck. Så går vi over og får